godt. Sæt dem bare. Ej, den var jeg så undskyld. Det er altså rigtig flot, den her. Det er kulturlej. Jeg sender den lige ind, ikke? Tak, Sandra. Godt. Tak. Er der noget nyt i sagen? Nej, desværre. Vi ved ikke, hvor gerningsmanden opholder sig. Altså, jeg forstår det virkelig ikke. Vi vil jo bare gerne have hende tilbage. Skal jeg lave en kop te til dig? Altså, vi kender gerningsmanden fra tidligere sager, og vi ved, at han er en uforsonlig type, som vi har aldrig haft held til at forhandle med. Så I ved, hvem han er? Ja. Jamen altså, hvorfor giver vi ham så ikke bare de penge, han vil have? Det er sikkerhedsmæssigt. Det må jeg undskylde. Ja, det vil jeg absolut fraråde, at vi gør, fordi vi frister ham jo bare til at gøre det en gang til. Ja, men vi vil jo bare gerne have hende tilbage. Ja, og vi har pengene. Altså, vi kan skaffe de Ja, lige med det samme altså, nu. af sikkerhedsmæssige grunde, så... Nej, altså helt ærligt, nu synes jeg, du skal holde op. Så har vi ikke længere brug for jeres hjælp. Som sagt, vi fraråder det, men hvis det er jeres endelige beslutning, så synes jeg, I skal overbringe mig pengene, så skal jeg sørge for, at de bliver afleveret for jeres egen sikkerheds skyld.